Yes, god aften. Jeg er sådan set gået i seng. Jeg ligger og ser Netflix. Klokken er 10:15 her. Vi kan da lige tage et shot cola med. Man er så lidt træt af cola nu. Men det gør vi da bare. Jeg må hellere tænde noget lys, eller kan I ikke se mig her? Nej, jeg har lavet mange videoer om vægttab. Og hvordan man skal tabe sig og sådan noget. Og jeg er altså ikke jeg er ikke kost jeg er ikke helseekspert, og jeg er heller ikke ekspert i ernæring og sådan noget. Så jeg vil lige lave en video, der hedder man skal følge eksperters kostråd selvfølgelig. Man skal ikke følge mine råd. Altid man kan lytte til mine erfaringer og mine råd kan man selvfølgelig godt lytte til. Men der er jo en hel videnskab med næring og hvad man skal spise og sådan nogle ting. Jeg har godt nok haft idræt på HF. Jeg har idræt tilvalg. Jeg har haft om næring og alt muligt. Kan jeg kunne så meget om jo. Jeg har haft idræt i 2 år på HF jo. Jeg har også gået på idrætshøjskole 2 gange jo. Så jeg har haft masser med træning og næring og sådan noget. Jeg kan ikke huske noget som helst af det. Så jeg slår op på den der Google Assistent, hvor mange kalorier en voksen mand skal bruge om dagen. Det er vel omkring 2.300 kalorier. Så har jeg været inde og kigge på McDonald's. Sådan en Big Mac er der vist 500-600 kalorier i. Så hvis en voksen skal have, skal vi sige 2.200 kalorier om dagen, en voksen mand, som ikke er særlig fysisk aktiv, kan jo så nærmest spise 4 Big Mac på en hel dag, uden at tage på i vægt. Det lyder jo helt vildt, jo. Det vil jeg altså ikke kunne gøre. Hvis jeg spiste 3 Big Mac-burger hver dag, jeg tror ikke, jeg kunne tabe mig så meget som 1 kilo om måneden der. Så det tror jeg ikke, jeg meter på. Det er jo vildt meget, altså du tænker på sådan en rulle kødboller her. På regnet, jeg skulle næsten spise 2,1 kilo kødboller, ris og karry, en normal vægt, uden at tage på. Der er altså 116 kalorier her, kilokalorier på 100 gram her, der er 700 gram i. Så det er så cirka 800 kilokalorier. 3 af de her cirka 2.400 kilokalorier. Og ifølge de officielle kostråd, kan en normalvægtig ikke fysisk. En mand, der ikke er særlig fysisk aktiv, han kunne så spise 3 ruller kødboller, ris og karry dagligt. Uden at tage så meget som 1 gram på om måneden. Det tror jeg altså simpelthen ikke på. Det vil jeg i hvert fald ikke kunne gøre. Jeg vil ikke ryge op på 150 kilo eller sådan noget. Hvis jeg spiste 2 kilo kødboller, ris og karry hver dag, så vil jeg da tage op på 150 kilo vægt eller sådan noget. Så. Men jeg er også den sidste del af mit liv her. Jeg fylder 56 år. Jeg har ikke tid mere nu. Jeg har gået og afdrage en masse penge de sidste 6 år. Det kommer til at koste mig en halv million kroner, de der lån, ja. Så hvis der skal ske noget som helst i mit liv, og med mit YouTube, hvor jeg skal ud og rejse, inden jeg bliver for gammel, så er det jo de næste få år, jo, inden jeg bliver 60, og i starten af 60'erne. Fordi lynhurtigt bliver jeg jo ja, gammel, jo, men lige pludselig bliver jeg sådan rigtig gammel, jo. Altså lige pludselig så er jeg så 59-60 år, ja. Så jeg ved ikke, hvordan det går med min fysik. Den ændrer så hurtigt fra når jeg er 60 og 61 og 62. Så jeg kan også se på min gamle mor. Hun er også sådan hurtigt blevet, man bliver hurtigt ældre, når man er oppe i alderen. Min mor er snart 80 år gammel. Og lige pludselig er jeg også bare sådan, jeg er sådan en rigtig ældre mand. Jeg er jo ældre selvfølgelig, men jeg er ikke 68 og sådan noget. Men det er jo ikke sikkert om 10 år jo,
Om bare 10 år, så er jeg jo 66 år, så er jeg jo nærmere mig de 70 år, jo. Det er jo slet ikke sikkert, at jeg har overskud til noget som helst, jo. At køre på elløbehjul, eller gummibåd, eller noget andet, jeg går planlægger nu, jo. Men for at kunne gøre de ting, så er det en god idé, at jeg har en vægt omkring normal, jo. Nå, det var det, min vægtbåd skulle da. Så jeg tror altså, jeg sulter mig ned til 80 kilo eller sådan noget. Altså, jeg var på 133 kilo, der har jeg været før. Jeg har været på 132 kilo en anden gang mange år siden. Det er tredje gang, jeg taber mig. Jeg har prøvet det her mange gange før. Det er tredje gang, jeg taber mig. Men nu gør jeg det her, den her gang anderledes, fordi jeg ikke træner. Det her, det er, jeg skal tabe mig uden at træne. Det vil sige, at jeg kommer til at spise endnu mindre, end jeg gjorde før. Og det skal gå endnu hurtigere, fordi jeg gider, jeg kan ikke komme bruge 4 år på det her. Så er jeg jo om 4 år, er jeg jo 60 år gammel, jo. Nej, jeg skal ikke ned. Jeg skal ikke ned på 90 kilo først om 4 år, når jeg er 60 år gammel, fordi det, så er det ikke sikkert, at jeg nogensinde kommer ud og rejser. Hvis jeg skal rende rundt i en lejlighed her, overvægtig og fysisk utilpas, til jeg er langt over 60 år gammel, så kommer jeg måske aldrig nogen steder mere. Fordi jeg kommer til at rejse som en fattig mand. Jeg kommer til at rejse med telt og sådan noget. Jeg kommer til at skulle ligge og sove på sådan et hårdt lægunderlag. Jeg kommer til at cykle måske. Kommer til at køre på knallert og sådan noget. Hvor lettere jeg er, hvor mere bagage kan jeg have med. Jo. Også hvis jeg skal have et elløbehjul med mig. Jo. Altså forskel på, at jeg kører elløbehjul. Hvis jeg vejer 83 kilo, end jeg vejer 113 kilo eller sådan noget. Jeg kan jo have meget mere bagage på mig. Jeg skal også have en rygsæk bag på mig. Det er jo ikke kun mig, der skal være på den der elløbehjul. Jeg skal måske have en rygsæk helt op til 20 kilo på mig. Så hvis jeg vejer 83 kilo og har en rygsæk på 17 kilo, jamen så har jeg en vægt på 100 kilo. Og elløbehjul er så maks 125 kilo. Så det kan jeg godt. Så jeg skal jo helt dernede under 85 gange. Så, og det er det samme også med knallert. Der er så også en maksvægt på knallert. Jeg kan have mange flere ting på en knallert, hvis jeg vejer 85, end jeg vejer 130 kilo. Jeg tror, maksvægt på sådan en knallert, det er 150 kilo. 150, eller på sådan en PGO-knallert, det er maks lastvægt, det er cirka 150 kilo. Så kan jeg jo have meget mere. Hvis jeg vejer 100 kilo, jamen, så kan jeg have 50 kilo på en knallert. Jeg skal have mange ting med, hvis jeg skal afsted, jo. Jeg skal måske have 5 dunk vand på 5 liter. Jeg skal altså også have vand med. Hvis jeg skal ligge og sove telt og sådan noget, jeg kan jo ikke køre rundt og kun have 1 liter vand, jo. Jeg skal måske have 5 liter vand, ikke? Jeg skal også have 5 liter benzin, jo. Så bare vand og benzin, det er jo lidt 10 kilo alene, jo. Så skal jeg også have noget mad med også. Mad og ris og sådan nogle ting. Og lidt dåsemad og sådan noget, måske 10 kilo mad og sådan noget. Skal jeg have telt og sovepose og sådan nogle ting også. Og kogegrej og gasflaske eller noget mærkeligt. Og så skal jeg selvfølgelig have tøj og alt muligt crap med, og selvfølgelig også noget værktøj. Skal også have et eller andet værktøj til den åndsmed knallert. Noget skruenøgler eller tændrør eller andet mærkeligt. Jeg ved ikke, hvordan man laver en knallert. Så. Men nu udvikler videoen sig. Nej, man skal selvfølgelig lytte til eksperternes råd. Hvad de siger, men nogle gange skal man også bruge sit eget hoved selv. Så det kan godt være, at det ikke er særlig sund måde, jeg gør det her på. Men jeg dør altså ikke af sulten endnu. Jeg har spist en ostebolle i dag. En ostebolle og en tomater, det dør man altså ikke af. I morgen skal jeg have... Skal jeg stikke det gulerød og løg med ris til i morgen? Skal jeg spise den her pose kartofler her? Der bliver ikke så mange kartofler. Det skal nok bare være, at jeg skulle lave en svinekoteletter, i stedet for at lave sådan en kæmpe medisterpølse. Måske bare lave
Jeg har en pakke svinkoteletter. Så jeg ikke har pakket, de ligger her. Jeg ved ikke, om man kan få dem fra hinanden af, så det er ikke så godt. Jeg tror godt, man lige kunne åbne, og så knæde en kniv ned i, og så putte dem med nogle poser. Eller er der svinekoteletter her? Nej, jeg kan sagtens godt bare spise en bolle her. En bolle på en dag her. Yes, stop video.